Nikolaj, det bliver til et 1-0 nederlag her på udebane til det kommende Superliga-hold Viborg. Først og fremmest, hvordan vil du beskrive den kamp? Jeg synes, det er et pisse irriterende nederlag. De har vel ikke en chance i anden halvleg, hvor vi spiller fuldt ud op med dem. Så jeg synes, det er irriterende, at vi ikke kommer herfra med det ene point som det mindste. Jeg synes ikke, vi rammer dagen i første halvleg nødvendigvis, men altså udover et fuldstændig sindssygt frisparksmål, så har Viborg jo stort set ikke et skud inden for rammen, hvis det overhovedet de har. Altså, så jeg er lidt træt af, at vi ikke kunne udskyde deres oprykningsfest en lille smule. Og som du selv siger, så kommer vi bedre med i anden halvleg. Vi spiller ikke en særlig god første halvleg, men hvad er det, der bliver ændret på i pausen? Jeg synes, vi bliver lidt mere modige. Vi kommer til at og blive lidt bedre på bolden. Vi holder mere i den for spillet den rundt i lange sekvenser. I anden halvleg har vi jo bolden i flere minutter ad gangen. Og vi tvinger også Viborg til at spille op over deres højre side, som er deres klart svageste. Så de to ting ændrer sig for første halvleg. Men vi fortjener vel heller ikke at få en sejr med herfra, hvis man skal se det på den måde, med det antal chancer, vi ender med at skabe? Nej, det synes jeg ikke. Vi har også en frygtelig masse hjørnespark faktisk. Jeg tror også, vi vinder den statistik, men de ligger helt forfærdelige i dag. To af dem tror jeg endda ikke engang når ind i feltet. Så vi kan nok ikke stå og sige, at vi synes, vi skulle have vundet, men jeg synes i virkeligheden, at 0-0 er måske det, der havde været faderresultat. Og vi har en masse medrejsende fans med i dag. Hvad betyder det at have dem med på udebane? Det er fantastisk, altså. Jeg tror, de var over 100 i en bus herover. Det er jo helt sindssygt på så lang tur. Det vidner også noget om det, den klubber, der er kommet her. Rigtig glad for, at de gider tage herover, og det skal de have stort tak for. Og hvor meget betyder det egentlig for spillerne i truppen, at de har de her fans i ryggen her på udebane også? Det er rigtig dejligt. På sådan et stadion i dag med alle de Viborg-fans, der var her, så kan det godt være svært for 100 mand at synge det op, men på de små steder rundt omkring i landet, og især hjemme i Roskilde, så kan man sagtens høre dem, og det er super dejligt. Det betyder mere, end man lige tror. Som børnene